Jeg hedder Miklas, og hvad hedder du? Nej, niks. Ikke noget svar. Jamen så må jeg prøve min video, og se om I gider snakke med mig efterfølgende. Vi ses. The number one champion sound, yeah, Estelle, we about to get down. Who the hottest in the world right now? Just touched down in London town. Bet they give me a pound. Tell them put the money in my hand right now. Got a promoter, we need more seats. We just sold out all the floor seats. Take me on a trip, I'd like to go someday. Take me to New York, I'd love to see LA. I really want to come pick you with you. You'll be my American boy. That's how we feel. Fuck Donald Trump. Fuck Donald Trump. Yeah, nigga, fuck Donald Trump. Jeg vil gerne have lov at sige undskyld. Undskyld, fordi det er min skyld, at vores verden muligvis går under. Til det kære barsportarrangement, hvor mit elskede Team Ryge fik farven rød, der valgte vi at være rednecks. Og de rednecks, de skulle selvfølgelig have en leder. Og det blev mig. Jeg blev valgt til den leder. Jeg skulle altså agere Donald Trump for en hel aften. Det blev der taget en masse billeder af. Og de billeder florerer rundt på de sociale medier. Men det er altså ikke mig, der er rigtig Donald Trump. Jeg er ked af, at jeg først indrømmer det nu. Men jeg troede ikke, det skulle nå hertil. Men ikke desto mindre vil jeg gerne have lov at sige undskyld til det amerikanske folk, til rusværterne, og ja, altså til hele verden. Jeg skal ikke være den amerikanske præsident. Det kunne være ret sjovt, men der er faktisk noget hellere ved. Jeg vil gerne være rusvært. Det er det, jeg tænker er stadiet over at være amerikansk præsident. Du kan simpelthen ikke opnå noget større. Og det vil jeg gerne. Jeg ved, der skal utrolig meget til at være rusvært. Og jeg vidste slet ikke, om jeg overhovedet havde det. Så jeg har været rundt og spørge helt tilfældige folk, om jeg overhovedet bør være rusvært, og hvad jeg kan tilbyde som rusvært. Alle sammen fik spørgsmålet, hvorfor skal jeg være rusvært? Og det skulle de så svare på. Ja, hvad så drenge, mand? Prøv at høre her. Miklas, han skal være rusvært, fordi han har den stiveste pik i saunaen. Den største lort i kummen. Den skarpeste kniv i skubben. Den hurtigste knaller på havnen. Stopper du? Hvorfor skal jeg være rusvært, Natasha? Det skal du heller ikke. Det er tavligt sagt. Ja, du er pisse dårlig til sådan noget. Miklas, han skal være rusvært, fordi han er den største spiller, der nogensinde er kommet ud af 26-30. Jeg synes, I skal vælge mig til rusvært i år. Du ved, hvad vi godt skal sige? Hvorfor skal jeg være rusvært, Clara? Nej, du er nødt til at sige, hvad jeg skal sige. Jeg skal bare sige, det er fordi, at det simpelthen vil være den bedste til det. Okay. Hvorfor skal jeg være rusvært? Fordi du vil simpelthen være den bedste til det. Ja, det kan godt være. Hvad kan jeg tilbyde som rusvært? Hvad er jeg god til? Og hvad sjov? Hvorfor skal jeg være rusvært? Nej. Kan du sige gag-gag, Miklas? Gag-gag. Er Miklas gag-gag? Elsker du Miklas? Ja. Hej Aarhus. Nu skal I høre, Miklas Campbell, han skal være rusvært, fordi han er den mest oprigtige mand i hele verden. Han spiller beerpong, som han spiller basket i flere år. Han sutter pæk, som var det Marilyn Monroe på coke. Han klarer hele lortet. Giv ham chancen. Kom nu. Kom nu, vælg mig til rusvært. Jeg vil være så god til det, jeg siger. Hvorfor skal jeg være rusvært? Marley, hvad er det her, det er traktor? Hvad skal du? Ja, det er tæt nok på. Jeg synes faktisk, det er en dårlig idé, at Miklas skal være rusvært. For det vil gøre, så han kommer ud i endnu mere alkoholisme, og det er ikke godt for Miklas. Nogle tænker 26-30, så det er selv fra bloggen, drenge på kanten, det er der lort. Miklas han er lige stadiet over, som mine gode venner, Niklas og Jan ikke vil sige. Ja,
som I kan se, så er der lidt delte meninger i forhold til, om jeg skal være rusvært eller ej. Men det vigtigste er vel, at jeg super gerne vil være rusvært. Så derfor har jeg også selv lidt grunde til, hvorfor det ikke vil være så skidt et valg igen. Gå Miklas her. Nu skal I høre, hvad vi skal have spise. Vi skal have peberrod, vi skal have kapers, vi skal have benfri sild, vi skal have banæs, og det spiser vi til smukke wienerschnitzler med pomfritter. Velbekomme. Jamen det var simpelthen, hvad jeg havde i min lille kreative del af ansøgningen. Jeg håber, det spiller. Jeg håber, I køber den, så nu er der vel egentlig kun én ting for jer at gøre. Bare giv mig et ja, når du møder mig på din vej. Det er ikke så svært, for du ved, jeg har det, der skal til. Håber at høre fra jer. Husk på, at jeg er medlem af Kurt Strandbar, og måske skal skænke fadøl på et tidspunkt. Og hvis det ikke bliver til noget, kunne jeg måske finde på at gøre Donald Trump igen. Så er det mig som rusvært i 2 semestre, eller Donald Trump som presse i 8 år. Det er nu helt op til jer. I ringer bare. 26 71 88 80. Skål!